Godt så er det altså den 18. december. Vi har fået de 2 her indtil videre. Lad os se, om vi kan blive ved. Jeg ved godt, jeg har fået mere, men efter jeg begyndte at optage alle i streg, så har jeg fået de der 2. Men lad os prøve at se, om vi ikke godt kan få det, vi ved, vi alle sammen går efter i de her pakker her, som er Golden Charizard, eller den der Charizard, Mega Charizard X, hvor de alle sammen er på billedet. Det håber jeg, at vi får i dag. Lad os prøve. Den har jeg ikke. Absol, nice. Så har vi fået den. Den har jeg nemlig ikke. Og this Seal, Paumo, Gramble, et eller andet, jeg ved ikke, hvordan man udtaler det navn der. Jeg kommer til at åbne 2. Puck Helmet, Paumi og... der er 2 her. Nå, okay. Den har vi fået mange gange, den her Genesic. Men den her Ambipom Full Art, den har vi ikke fået endnu. Så det var lækkert endelig at få sådan en af os. Jeg ved ikke lige, hvad den går for. Jeg tror ikke, den går for så meget. Men stadigvæk, det er et kort, jeg mangler. Og det er en Full Art. Det er jeg super glad for. Sindssygt. Det går godt lige nu. Lad os håbe, at det julelok, det bliver ved. Det kunne altså være lækkert. Nice. Okay. Jamen, ses i morgen.